men det er jo nogle unge mennesker, der ytrer sig og siger deres mening, ikke, og prøver at finde en løsning til den situation, de befinder sig i. I alt det tumult, der er omkring etniske grupper her blandt de unge, ikke? Det forkerte miljø. Men er det en god mulighed at indføre en sharia-zone? Hvad synes du om det? Om det er en god mulighed? Nej, det tror jeg ikke. Ikke i Danmark i hvert fald. Altså, så skal man starte i de steder, hvor islam oprindeligt er fra i muslimske lande, ikke? Og det er det, måske de appellerer til. Men sharia-lov i Danmark, det er ikke noget, der er blevet fået i hvert fald. Men nu argumenterer den der gruppe kaldet til islam, ja, med, at de formentlig kunne være bedre til at holde lov og orden, end politiet kan. Tror du ikke, det er rigtigt? Det tror jeg ikke. Altså, vi har jo uddannet folk, der er politimænd. Men de unge prøver at gøre en forskel, altså prøver at komme med deres del til samfundet, måske ikke, og på deres egen måde, ikke? Med deres egen baggrund. Men om det så er løsningen fremadrettet, det tvivler jeg på. Hvad synes du så, man skulle gøre? Jamen, man skal høre til, altså man skal høre, hvad de unge siger, og så tage dialog med dem, og så sige, hvad det er, der foregår i samfundet. Vi har, altså, jeg kender til, fra dengang jeg blev opmærksom på samfundets debatten generelt 10 år siden. Der har været signalpolitik, ekstrem højrefløj i Danmark, ikke, som har mere eller mindre skubbet unge mennesker på sidelinjen, ikke? Og de unge gør oprør jo, og kommer igen på en eller anden måde, ikke? Og prøver at markere sig på deres egen måde. Ja. Så du mener, at det, at der opstår sådan en gruppe, som hedder kaldet til islam og en sharia-zone, egentlig er en konsekvens af den politik, der har været ført i Danmark, og den retorik, nogle politikere har haft? Blandt andet. Altså, unge har ikke set, deres forældre er løsning på det tiltagende problem, der har været, ikke? Manglende integration, manglende accept i samfundet, ikke? Manglende deltagelse, manglende inklusion, ikke? Altså, det er det, der i hvert fald, tror jeg, er grunden til, at de måske prøver at finde en løsning. Men hvis nu du var politiker, ja, hvad ville du så gøre, når du opdagede, at der var sådan en sharia-zone? Hvad skulle politikerne gøre? Jamen, alle ved godt, at i Danmark lige her PT ikke bliver sharia-stat. Men man skal tage dialog med de unge, ikke, og sige, hvad det er, de mener med det. Ikke? De er en del af samfundet, de er født opvokset her, og de har også ret til at ytre sig, ikke, så længe de gør det på en fredelig måde. Men hvad med jer andre? Har det en konsekvens for jer, at der spreder sig sådan en historie i medierne rundt omkring? Om det har konsekvens for os, egentlig ikke. Altså, vi hørte, at det er blevet normalt efterhånden, at folk appellerer og kommer med forskellige forslag til løsninger, ikke? Men det, der er det rigtige at gøre, det er jo at tage en snak sammen og sige, hvad det er, der skal til. Selvfølgelig Danmark har regler og lov og værdier, der skal en eller anden måde overholdes, ikke? Og så skal man også prøve at skille den anden side og sige, hvad det er, det unge mangler, hvad er det, deres behov, ikke? Så det Undskyld, jeg spørger, men hvad er det så, de unge mangler, og hvad er deres behov? De mangler accept, de mangler invitation, altså de mangler en slags tilhørsforhold til landet, ikke? Der er mange unge, der er vokset her og født her, hvor deres forældre har været på offensindkomst, ikke? Men alligevel har en eller anden form for had for landet, ikke? Eller føler, at de ikke er en del af samfundet. Der er ikke plads til dem, fordi de er muslimer, og har måske en anden baggrund, ikke? Og de bliver ikke hørt. Altså, det er det. Hvor kommer det had fra? Det had, ja, altså, jeg tænker, at det er, når man siger ekstreme holdninger og signalepolitik, det skaber ekstreme grupper, og også en anden side, ikke? Så det, jeg tror, det er højrefløjen som sådan, med Dansk Folkeparti i spidsen, der er hovedsageligt er ansvarlig for det her på en eller anden måde. Ja.